Nu gør jeg det, at når jeg modtager en stykke A4-papir, som den her med reklame for høreapparater, at den jo er blanko og bagside, så genbruger jeg jo bagside til at printe noget andet år. Jeg skal jo simpelthen spare over det kogende vand og vores ressourcer. Og her er jo en anden en, der var sammen med en skærebræt, der er en blank bagside. Og så kunne jeg jo lige bruge bagside til at printe noget andet år. Jeg skal jo spare over alt det kogende vand, det koster for at lave ny papir. Og også det papir, der skal genbruges, og nye træer skal jeg spare over. Og så kan jeg jo godt printe over bagside af en stykke papir. Når jeg gemmer den her i min map, regnskaber, så er det da sådan set ligegyldigt, at der står det der over bagside. Det er generelt ikke nogen. Og en gratis stykke papir med reklamer for høreapparater. Det er jo da ligegyldigt, at den sidder inde i en map, og der er en kontoudtog over den anden side. Det i den grad drejer sig om, at vi skal spare over det kogende vand, henholdsvis, at vi skal spare over, at der på fældelse manden træer. Vi skal genbruge papir A4 bedst tænkeligt.